Hej alle sammen. I dag har jeg tænkt mig at vise jer, hvordan jeg har fået en gratis iPhone X. Og der har min mor også, og der har min far også, og han der viste det til nogle af mine venner også. Så det er rimelig nice. Så lad mig vise jer hjemmesiden. Og hvis I gerne vil have hjemmesiden, så bare klik på knappen eller noget. Burde være en knap eller noget. Så egentlig så står der, at man kan vinde en iPhone X. Så det vil sige, det lyder som en konkurrence. Men i stedet for bare at deltage, så modtager man simpelthen bare den her telefon her. Så man får et bekræftelsesnummer, eller et trackingnummer på sms, hvor I... at du kan spore din pakke. Og jeg ved ikke, om det er meningen, at det skal fungere sådan, men hey, det virker, og det skulle det vigtigt. Så lad mig lige skrive mine oplysninger her, så jeg kan vise jer, hvad man gør. Som I kan se, så kan man udfylde navn, e-mail, telefon og fødselsdag, og så trykker man deltag, og så kommer man ind, hvor man skal fortælle dem, hvor de skal levere telefonen hen. Men lad mig lige vise jer det engang, fordi jeg kan simpelthen ikke finde ud af multitask. Så. Og please ikke send mig nogen e-mail eller sms'er eller ring til mig, det vil være dejligt. 3. marts 92, godt. Nu trykker vi deltag. Og så skal vi fortælle dem, hvorhen vi gerne vil have vores telefon tilsendt. Og hvis I gerne vil modtage telefoner, så bliver I nok nødt til at vælge jeres rigtige adresse. Fredens Torv 5. Deltag. Fantastisk. Så burde vi modtage en e-mail, altså en bekræftelses-e-mail, som der står, tak for din deltagelse. Som tak for din deltagelse vil du nu møde til en bekræftelses-e-mail. Så lad os vente lidt på den. Og hvis den ikke kommer, så må jeg selv logge ind, så I kan se. Den rent faktisk. Okay, den kom der. Fantastisk. Som I kan se, så det er jo, det er sådan, man gør. Det er sådan, jeg har gjort det, som min mor har gjort det, og det er sådan... Adskillige af dem, jeg kender, har gjort det, fordi jeg har fortalt, hvad man gør. Så nyheds nye telefoner. Ha' en god dag.